I videoen her, der vil jeg sige lidt om, hvad stress det er for noget. Jeg vil komme ind på en simpel definition, biologien bag ved stress, og så vil jeg sige lidt om, hvorfor stress ikke bare er dårligt og noget, som du bare skal af med. Stress er noget, der opstår, når der er en oplevet ubalance mellem de krav eller livsopgaver, som vi stilles overfor, og de ressourcer, som vi har til rådighed i os selv eller i vores liv. Altså, når de indre og ydre krav, de overstiger de ressourcer, som vi oplever at have til rådighed. Lidt forenklet, så kan man beskrive stress som krav, der overstiger ressourcer. Det giver stress. Krav kan både være indre og ydre krav. Indre krav, det kan være i form af tanker eller forventninger, du har til dig selv, hvorimod ydre krav er noget, der kommer fra omverdenen. De her ydre krav, det kan for eksempel være mails, det kan være støj, afbrydelser, deadlines eller at du skal hente børn på bestemte tidspunkter. Man kan sige alt det, som der er tærende på energikontoen, altså alt det, du skal bruge noget energi på. Ressourcerne i dig selv derimod, det er sådan noget som tid, støtte, kræfter, kompetencer. Det er altså alt det, som der er opladende for dig, alt det, der giver dig noget energi, og alt det, der hjælper dig med at kunne løse alle de her krav, som du står overfor. Hvorvidt det er et problem at opleve stress, det afhænger af nogle forskellige faktorer. For eksempel afhænger det af, hvor stresset du oplever at være, hvor længe det har stået på, og hvordan du generelt oplever situationen. Kortvarig stress er nemlig ikke en belastning, som man bliver syg af, så længe at der efterfølgende er plads til at genoprette balancen imellem krav og ressourcer. Stress er altså en naturlig reaktion på overbelastning af din krop og din hjerne. Man kan sige, at stress det hører til menneskets naturlige forsvarsværk, og på en måde så kan man sige, at stressreaktioner er en naturlig del af psykens selvforsvar og immunforsvar. Stress det er kroppens reaktion på en oplevet trussel, enten udefra fra omgivelserne eller indefra fra vores tanker og følelser. Og det er altså en naturlig del af vores indre alarmberedskab. Når vi er stresset, så aktiveres den del af nervesystemet, der kaldes det sympatiske nervesystem. Det er oprindeligt et kamp-flugtsystem, som i urtiden sikrede hulemanden, når han stod over for en reel fysisk trussel på livet. Altså en situation, hvor der f.eks. stod en fremmed stamme eller en sabeltiger og ville slå ham ihjel. I den slags situationer, der var og er det livsnødvendigt, at kroppen den gears til at øve sit maksimale, sådan så vi enten kan kæmpe, flygte eller spille død, afhængig af hvad situationen den kræver, i håbet om at overleve. Man kan altså sige, at kortvarig stress det er en tilstand, der gør det muligt for os at reagere hensigtsmæssigt i ekstreme situationer. Systemet det producerer stresshormoner, sådan så vi bliver i stand til at kunne klare de udfordringer, som vi kommer til at stå overfor. Først forsøger hjernen, det vil sige nervesystemet, at imødegå de mange inputs, problemer og stressfaktorer, som der kommer. Hvis problemerne de bliver ved, så sker det der, at vores hjerne den begynder at lukke ned, og vores evne til at tænke, huske og løse problemer, den sænkes. Når vores hjerne den bliver overbelastet, så reagerer den ved at gå i forsvarsstilling, og så lukker den ned for at passe på sig selv. I stedet så sker det der, at vores fysiske styrke den øges, hvilket er rigtig nyttigt og gavnligt i forhold til fysiske trusler. Blodtrykket og hjertefrekvensen stiger, og musklerne gør sig klar til at yde optimalt. Kroppen den gør altså sit for, at man over kort tid kan yde maksimalt. Vores indre alarmberedskab det er altså stadig nyttigt i de situationer, hvor vi skal over kort tid levere vores ypperste og virkelig præstere. Det kan fx være i forbindelse med et oplæg eller en større sportspræstation. Kendetegnende for sådan situationer er, at ligesom de gamle trusler med sabeltigeren eller stammen, at de er relativt afgrænsede og kortvarige. Det betyder også, at stresshormonerne de relativt hurtigt igen forlader kroppen. Problemet i dag er, at få af de problemstillinger, som vi mennesker vi kan stå overfor, er afgrænsede og kortvarige. Eller at vi kan løse dem ved at flygte, kæmpe eller fryse. Hvis man har et job, hvor man konstant føler sig presset, og man har den ene deadline efter den anden, så reagerer kroppen, som om den konstant er i fysisk fare. Hvis kroppen den bliver i den her kamp-flugt-tilstand i lang tid, så går stressreaktionen fra at være en hensigtsmæssig coping-mekanisme til at den bliver
potentielt sundhedsskadelig. Hvis du aktuelt oplever en høj grad af stress i dit liv, så kan du måske være i tvivl, om det nogensinde kan blive godt igen. Men det kan det godt. Det handler bare om, at balancen den bliver genoprettet, og kroppen den får mulighed og ro til at restituere igen. Hvis du oplever en stor grad af stress i dit liv, så vil jeg anbefale dig at søge hjælp hos en psykolog, som kan hjælpe dig med at få et overblik over din situation og få skabt en balance igen, så du kan få restitueret og få roen tilbage i kroppen og i hovedet.